Nå, det er free til prototyper, men det er våben, den nærmeste så våben til våben dø. Fuck, sagde du lige. Jeg kan ikke snakke dansk. Lad være med at fucking lægge den server. Lad være med at stå i våben. Jamen det gør det automatisk. Lad være med at stå i våben. Serveren gør det automatisk. Jamen, det gør det jo højst vel automatisk. Der må jo være en grund til det. Ja, det gør det automatisk. Hvis holder han fat af en skill. Nogle gange. At der er lag. Hej, Jonathan. Det er noget, jeg får i. Ems, eller Mads, du skal ikke skifte. Hej. Hvad er det? Han er FK. Hello, my friend. Rigtig er der FK. Ja. Ja, jeg kan ikke køre sig og kigge om lige her. Godt, Jørgen Peter. Jonathan, jeg vil stadig gerne vide, hvorfor jeg fik mute. Jonathan. Vil du vide hvorfor? Ja. Jamen, jeg vil gerne, han siger det. Jeg laver bare lige et lille trick. Når du hopper mod mig, så hopper du, sådan hopper vi ind i hinanden sådan her. Så hopper du ind i mig, og jeg hopper ind i dig foran. Så betyder det, at vi hopper ind i hinanden for sandt begge to. Så må jeg dræbe dig. Jonathan. Last request activated. Jamen, så prøv at høre efter. Nej, jeg vil gerne have en gentagelse af, hvad du sagde. Du kan bare lade høre efter. Ja. Men det er ikke rigtig en særlig god grund at Jeg synes, det er meget bedre end alle andre. Altså, du skal være glad for, at jeg giver dig et. Det er fandme sortvand. Altså, hvad gjorde jeg ikke? Så for sjov, så kan du få dig på skyde nogen i hovedet. Det kunne være, at du Wallah Akbar! Nå, det er free på grund af første runde. Nej, på grund af tidspunktet. Det er våben, der er med til våben, som våben døde. Serveren ligger på grund af at tage på hurtigt. Ja, du må nære våbenrum, våbendø, knife-afstand, ind og ud til våbenrum, og alle engang til våbenrum dø. Hey, spørgsmål til skift. Nu gør det jeg lige skift på sidste runde. Men gør det. Bam, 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 Jamen, det var ikke fair. Så må vi gøre noget ved det. Er det en runde, hvor du ikke gider på reglerne? Ja. Det er en dag, hvor du ikke på reglerne. Ja, Magnus, jeg lige godt, fordi jeg fatter ikke, hvor er det. Nej. Mwah. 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 Så fede bær, skier. Sker der mindless? Lad os lige hoppe på Discord mindless. Hvad fanden nej? Hej Jonathan. Hej Young. Hallo my friend. Ses William. Hvad? Hvorfor skød du mig? Nej forstand. Nej, det var så dig, der hoppede i min. Nej, for vi går begge to ind i hinandens. Nej, for jeg gik ikke. Så er der ikke nogen grund til at skyde ham. Nej, det gjorde vi ind i knife-afstand. Nick, vi gik begge to ind i knife-afstand. Jeg hoppede bare ind i din, og du gik ind i min. Jamen, så skal du stadig ikke skyde mig da. Jo, for vi er inde i, du er inde i min knife-afstand. Du må jo ikke løbe ind i altså der er ikke, du må jo ikke bare hoppe ind i hans knife-afstand og så bare skyde. Jo, hvis han vender mod... Nej, selvfølgelig. Men når han går... Det er selvfølgelig, hvis han står sådan her, og jeg hopper ind i ham, så bruger jeg det ikke. Jamen, jeg bruger min så fornuftigt, jeg følger bare reglerne.
hvor stor forskel. Jamen, hvor står jeg reelt, går med skydpersoner går mod dig? Han gik ind i Og du mig, hopper ind i hans og jeg hoppede ind i ham. hopper ind i ham. Og han gik ind i mig. dig selv. Nej, for jeg følger bare reglerne. Nej. Det gør jeg da. Det er jo ligesom at sige, at der er person i samme ord, ham. Okay. Okay. Skyder du ham. Ja, hvorfor får jeg slag? Jeg må godt. Nej. Hvorfor må jeg ikke det? Han gik ind i min knife, jeg hoppede ind i hans knife. Jeg læser reglerne, jeg kan også reglerne. Light. Hvorfor fik jeg slag? App, den der slagede mig, hvorfor fik jeg slag? App, men der slagede mig, hvorfor fik jeg slag? Det ved jeg ikke, for nok ikke kan regler. Jern, hvem var det? Var det dig, Jernvig? Det var virkelig sjovt. Se simpelthen Tommer, hvad det Trump Tower, se til. Jørgen, jamen, er du egentlig i appen? Nej, hvorfor? Okay. Har du egentlig ikke været i appen før? Nej. Okay. Inden er det Fanden dig. jeg gider at bruge penge på dem, mand. Mindless Seed, eller så er det Jernvig? Se, det er sjovt, ligegyldigt det er. Ja, men jeg ved det godt, man. De appen er pyser, for jeg følger på reglerne. Ja, det er siger, man ikke står i regler, du gør, men der er en person, der er inde i Jo, spillet, det hvis selvom man er Jo, fordi det hvis står det der er ikke. min iPhone-stand. så må han godt bare Læs skyde reglerne dig. igen. Drenge. Ja. Hvad med, at vi alle sammen lukker røven og lader være med at diskutere? Nej, for det er appen, der juice. Problem solved. Ja, hvis det er solved, hvis jeg finder ud af, hvorfor en appen, der gjorde det. Så skal han nok stoppe. Hvad for en Luk appen, der røven og gjorde lad hvad? være at diskutere. Nej, for jeg skal finde ud af, hvorfor Så er en vi appen inde der. i. Jamen hvad fuck er problemet altså? Problemet det er, at, Nick, han gik ind i min iPhone-stand, jeg hoppede ind i hans knife-stand. Så dræber jeg ham, for han i min iPhone-stand. Ja, det er jo... Ja, så er det jo, altså, Godt, og så er der en app med, der slærer mig. der er det jo også dig, der har fucket op, kan man sige. Du må ikke dræbe ham, hvis I begge to går ind i hinandens sniperstand. Du kan Jo, hvis han går ind fordi i så er din. han inde i min. Jamen du går ind i hans sniperafstand jo. Nej, det er jo fucking dumt det der MCD. Nej, for han har også inde i min iPhone-stand, så må jeg også godt dræbe Ja, ham. men hvis du også fremskynder, at han er i din fucking knife-afstand, så er det, må han gerne. Altså hvis det kun var ham, der gik ind i din knife-afstand, så er det noget andet. Jo, det vil... Multiretarderet. Multi-retarderet. Maximum retarderet. Cannot find out. He's multi-retarderet. Just Hvem muttede like mig? me. Hallo, hvem muttede ham? Hvem er det, der har muttet ham? Han Hallo, bliver bare en mere eller anden- muttet, end han Hallo, var prøv at før. høre, han burde have bandet ham, der har muttet ham. Hvad er det Det for er noget? synd for, at han er blevet muttet. Det er sjovt, fordi han person er blevet muttet. Han bør også komme finde fejl også til at mutte en anden person. Hallo, Jernvig, hvad bilder du dig, mand? Du kan ikke bare mutte ham. Han muttede også sig selv. En god måde at undgå komfortabel. Han mutter bare alle ham der Jernvig der. Hallo, det er admin, der bliver så mutte ham på den måde. Altså for helvede. Han prøver bare at forklare sine egne problemer uden at blive muttet. Ej, det var en prank, Jernvig. Jeg synes også, han fortjente mute. Sluttede du? Slut. Slagede du ham? Han Er du kunne lyde? aldrig finde på at slet. Altså staver du også jysk, eller hvad? Slageøvet, det mor. Gjorde du det? Slagede du ham? Altså han staver jo også jysk for helvede. Nej. Ej, det er ikke jysk stavning, det er dårlig stavning. Nej, der stod en fucking... Ja, de er alle venner. Men det er jeg derfor, jeg siger, du ikke kan være bekendt Udover med Mike mutte ham. Davey. Jeg vil gerne have MCD til at skifte hold, eftersom han ikke har mic. Nu er han blevet til... Nej, det er altså... Han har mic nu. Okay, nice. Nice. Wow. Wow. Fuck, jeg får lækker det. Ja, slap af, Peter. Det er væk, jamen. Til wow. Og stage nu her og toppe. What happened? Did you get die? Or did you get slain? Den der dør der, den stræber ind på en eller anden måde. Head penetration.